rundt. Ved de store bakker og den grønne skov har teletoppierne det rigtig sjov. En. To. To. Tre. Tre. Fire. Fire. Ja, fire. Ja. Tinky Winky, Winky. Dipsy, Dipsy. La, la, la Po, po. Teletubbies, Teletubbies. Si, hej, hej. Stor Hvor er teletoppierne henne? Vi skal køre karusel. Den kører rundt og rundt. Det er en motorcykel. En stor båd. En dobbeltdækkerbus. En cykel. En racerbil. Nå, børn, er I klar til at køre? Den starter. Den kører rundt og rundt. Rundt og rundt. De kører rigtig stærkt. Jeg elsker at køre rundt og rundt. Vi vinker til vores mor og far. Hej mor. Turen er slut. Alle skal af. Farvel. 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 Oh, ja.
Igen. Vi skal køre karusel. Den kører rundt og rundt. Rundt og rundt. Tumletoppierne kom for at lege. Gada, Ombi Pombi, Bar og Ping. Det var Dipsys tur til at lege med tumletoppierne. Tumletoppier. Dada, Ombi Pombi, Bar og Pink kom hen for at lege med Dipsy. Dipsy legede rundt og rundt. Dipsy legede rundt og rundt. Rundt og rundt. Tumledreje. Dipsy gør tumletoppierne meget glade. Men nu er det slut. Farvel, tumletoppier. Farvel. Dada, Ombi Pombi, Bar og Ping. Vi leger snart igen. Teletoppierne elsker legetid for tumletoppierne. Og teletoppierne elsker rundt og rundt. Så er det sengetid for tumletoppier. Nu skulle tumletoppierne sove. Sengetid, Dada. Sengetid, Ombi Pombi. Sengetid, Bar. Sengetid, Ping. Tumletoppierne falder i søvn. Tumletoppierne er faldet i søvn. Teletoppierne elsker tumletoppierne.
Og teletoppierne elsker hinanden meget højt. Nu siger toppierne farvel. Nu siger toppierne farvel. Farvel, Tinky Winky. Farvel. Farvel, Dipsy. Farvel. Farvel, Lala. Farvel. Farvel, Po. Farvel, Teletoppier. Farvel. Nu går dagen snart på hel, og Teletoppierne siger farvel. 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 Farvel.